Hallo, velkommen til TP, jeg er Thomas, og der her Martin. Goddag. Og i dag er det Skyrim part 3. Martin, hvad var det, du lige ville sige? Okay, nu er det fuck. Det er fordi, de vagter foran porten. De var der ikke. Så, What? jeg var sådan lidt. What? What? Er de der så Ja, nu, jamen, eller? ja. Jeg ventede bare lige nogle timer. Ja, så er der jo ingen problem der. Og Martin, hvad er det, du skal med Faendal? Jeg skal tilbage og hente ham, fordi jeg startede tilbage før. Da han startede ved den der Giant, så fik han ikke Faendal igen. Nu tilbruger jeg bare lidt tilbage. Faendal, han er sådan en fucking god follower til Tank lige i starten af spillet. Det er, når jeg ikke selv kan nå lang distance. Det er vel hvor er han 23 lockpick. Når det er nat, hvor fanden er han så henne, Thomas? Faendal, han er i sit hjem. Fuck er hans hjem sådan. Ja, det er helt om bagved. Martin, bare vent. Det er meget hurtigere, end hvis du skulle finde det, og du ikke lige ved, hvor det er. Jeg kunne som en Playstation, det så bare 100 år med vente. Ja, Playstation, det er bare noget lort. Det var faktisk derfor, Martin han købte det på computer, var det ikke? Jo, der var også rabat på det. Nå ja, det kan jeg godt huske. Legendary Edition. Vi har begge to alle DLC. Martin, har du nogen mods på? Spændende. Ja. Hvad for nogen? Jeg har den der Midas magi, og så har jeg den der Worms Tooth. Okay, en regel. Du må ikke bruge Worms Tooth. Fordi det er snyd for mig, på grund af, at jeg har ingen mods på. Midas Magic må du gerne bruge, bare ikke det der OP-spil. Jeg kan ikke huske, hvad jeg havde mere på. God, jeg er lige ved at dø. Jeg er Faendal nu. Jeg er lige ved at dø. Okay, sådan der. Det var fint igen. Dø. Det tager så fordømmende lang tid for smithing op. Derfor så samler jeg så meget guld, som jeg overhovedet kan nu, til at købe jern og sådan noget. Jeg har næsten 1000 guld. Ja, alle dem der simpelthen... Jeg kan godt lide at skyde den der af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Den der... Det er en lampe, som sætter ild til ting. Den skyder den. Den er forkert. Nå, her kommer næste tip. Ved den her port, hvis I har den der Dranclaw, så bare drej på dem alle sammen 2 gange. Fordi så har jeg den. Så det er ørn, hva? Ugle, fugl, bjørn. Sådan der. Og Faendal. Hvor meget guld har du egentlig på dig? Du har nogle pile, tak. Og så har du en nøgle til dit hus, tak. Det er et godt råd, altid tage Faendals nøgle. Fordi hvis du skal finde ham senere. Jeg synes min ork er så pæn. Hvis I giver en, der bruger bue, en follower, en pil, så han skal kun bruge en pil. Nå ja, det er sgu rigtigt. Og så er det en meget, meget god idé, hvis man giver ham en Daedric pil. Ja, Thomas, jeg har forresten en anden mod på. Jeg har den her mod på med, du ved godt, de der sten, du skal finde på et thief skill på et tidspunkt. Ja, Stonespænder sejr. Så jeg kan finde den. Det er fint nok, fordi den finder vi nok offscreen. Så den er okay. Ja, som jeg lige har sagt, de der Stone of Benazaya, eller hvad hedder de nu? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men der er et rigtigt navn. Jamen, det hedder de. Nej, men de hedder også noget andet. Unidentified gem eller sådan noget. Dem finder Steel armor. Dem finder vi altså offscreen, fordi de er så nederen og så rundt at finde. Men mindre I vil have, at jeg finder dem, så skriv det ned i kommentar. Så er Martin ikke med i de episoder, hvor jeg finder dem. Come on, let's go find my conquest and HP. Jeg tror bare, det er at vente en time. Steel Maze of Embers, okay. Og hvad har jeg? Scroll, jeg har 2 fireball, oh yes. Jeg bruger altid fireball på den her, Nå, det er en overlord. Jeg bruger altid min fireball på den scrollsene. Så. Fanden har du animation. Jeg føler virkelig, at det her det er allerede for nemt til det jeg gør. Ja, for nemt. Død endnu. Hold nu kæft. Ej, det var ikke for at blære mig. Jeg er død på en mega ond måde.
Jeg gør noget, så dør jeg bare. Den vil jeg gerne indrømme, den er lidt sur. Det var sur. Den tæller ikke med i regnskabet. Kører med 60 fps lige nu. Det er jo meget i forhold til at optage. Hvordan kan du... subscribe. Okay. Hvordan kan du egentlig se det? Det er på Fraps, det har jeg sat til. Op i højre hjørne, så er der sådan en FPS, rød FPS. Så kan jeg altid kigge der. Det gør jeg, fordi så kan folk, der ser med, så behøver ikke at spørge, hvor mange FPS spiller du med. Og hvor god er din computer og sådan noget. Kan de bare kigge op i højre hjørne. Hvor? Jeg er nu på vej til at give ham Golden Claw. Og lige, hvad er det nu man får fra det? For Golden Claw. Er det ikke 100 guld? 150. Ej, det er mere end 50, come on. Det kan Nej, jeg tror det er 150 eller sådan noget. Eller 1000. Det er 400. Og så kan man tage de der potions. Og så kan man tage... Hvis det mener, så kan man også tage den der. Og man kan tage den der. Kan jeg vide, om jeg egentlig kan one-shot ham her Lucan endnu? Det vil jeg prøve. Ej, okay, det kan jeg ikke. Fik jeg bounty? Jeg fik ikke bounty efter at skyde ham. Hvad har du at sælge? Du har pile, haps. Hvad har du herinde? Haps. Jeg ved godt, det er dumt at købe ham her, men nu gør jeg det alligevel. Du har 2 miner healing og en regeneration, hvilket jeg ikke har råd til. Du har... Sådan der. Nå, lad os se, hvad kan jeg tage på? Hvor kan man stof egentlig? Nå, hvad har jeg selv til dig, DJ? Jeg har 5 MSS. Jeg har... Hvad er din armor rating på det nu? Det kan jeg lige tjekke lige om lidt. Jeg skal løbe det selv alt til ham her. Sådan alle ved det. Når jeg sælger mere end altså 5 ting, så sælger jeg en af gangen. Fordi det hjælper, det stiger dit speech hurtigere. Jeg fandt det ud af i går. True shot, den må jeg hellere beholde. Ruby, armor, string, silver. Og jeg skal fandme ikke have Warhammer på. Det går langsomt. Nu er jeg allerede spist level 17, bare jeg selv til ham. Så... Nu skal jeg i den der dungeon der. Den har jeg lige klaret sin liv. Hvad spurgte du mig om før, Martin? Jeg kan huske. Nå. Hvad var det, du spurgte mig om? Hvor meget guld har jeg egentlig nu? Okay. Jeg har ikke ret meget. Jeg har 811. Jeg har 1511. Nej. Thistle, den spiser også lige hurtigt. Der får jeg resist... okay, jeg mente det var resist fire, men okay. Au. Er det... Hvad er der skyder på mig? Det er... Martin, hvad hedder den der blomst nu, der gør, at du får resist fire? Den der dragons, et eller andet. Kan du huske det? Det kan jeg ikke huske. Okay. Dragons, et eller andet. Og så er der Giants 2. For fuck's sake. Oh my... Døde du? Fuck, man. Døde du, Thomas? Nej. Lige pludselig var der bare en... Oh my fucking god. Lige pludselig var der bare en ulv lige i ansigtet på mig. Jeg vender mig om, og så ser jeg bare den der ulv, der bare kommer hoppende. Surprise, motherfucker. Jeg tror, det er første gang i det her spil, eller første gang jeg nogensinde får et chok i det her spil. Det har jeg fået før, mens vi har spillet. Det var ikke sjovt, det der. Jeg var lige ved at dø af fall damage. Restoration level 17. Jeg var lige ved at dø af fall damage igen. Come on. Hvor er den der giant nu henne? Jeg kan ikke huske det. Han er der. Okay. Ja, det er 3. Hvor blev den der pil? Okay. Jeg mistede lige... Jeg skød en pil, men så forsvandt den bare i luften. Nå, går det af liv.
Giant Ala, jeg gider ikke at snakke med dig. Sådan der. Videre til Right Run. Og jeg er foran Martin. Ja, fuck det. Jeg kan godt lide, hvor meget jeg egentlig har bladret mig indtil videre. Martin, hvad bruger du? Du bruger two-handed, ikke? Indtil videre, ja. Hvad er dit level i det? 30. Okay. Hvad? Mit archery er kun i 28? Mit er 30, men jeg har mødt mange af de her ting der. 30? Eller nej, 29. Okay. Det værste skiller stig for mig, det bliver helt klart two-handed. Jeg hader at bruge two-handed. Det jeg nok bruger, det er det der Blood Scarlet Blade. Fordi det er for OP. Altid pursuit eller intimidate folk. Altid. Ja. Der skete der en glitch, som jeg prøvede at få til at ske. Det gør, at når du... Martin, du ved det der, når du snakker med vagten for at komme ind i Right Run. Ja. Der kan du vælge den der persuade. Der hvor du siger, at du... Den der stiger dit speech. Ja. Ja, den vælger... Jeg kommer til at trykke forkert der. Nå. Men hvis man løber over til døren der, lige efter han har sagt det og trykker E, så snakker han med dig igen. Men så går den ud, før han når sin sætning færdig. Og så tager den som om, at du sagde persuade igen, så du får faktisk endnu mere speech level for det. Det er en lille glitch her. Oh my god, jeg fik chok. Så vender jeg mig, så kommer hoppende skiver ind i ansigtet på mig. Så har begge to fået et chok i denne episode. Godt så. Jeg tror, jeg glemte at starte min timer. Nej, okay, det gjorde jeg ikke. Jeg tænkte det nok. Jeg er fucking disease, det er derfor jeg skader så lidt. Mange til at køre disease. Hvad fanden? Kom så, Jarl. Jeg gider ikke snakke med dig. God. Nej, den der store spider der. Ja. Som sagt, den er vildt OP. Jeg gemmer det her. Jeg ved ikke, hvordan en edderkop kan være så fucking OP, når jeg kan one-shot det andre. Jeg ved ikke, hvor meget han skader på mig endnu. Kan skade faktisk meget lidt. Nej, Martin, hvis den lige spytter det der på dig. Det er der, den skader. Jeg går i berserker mode. Nå. Det eneste min power, den gør, at jeg kan se bedre om natten. Det er det eneste, den gør. Så, okay, snak. Studded Imperial Armor, det tror jeg faktisk er bedre end det, jeg har. Jeg one-shottede ham der Arvel der. Nej, det er... Jeg one-shottede ham der Arvel. Arvel. Nå, Arvel er Swift. Okay, så er det... Oh god. Det er nu, jeg begynder at disenchant mine ting. Frost, Ambush, Magica Regen, Restoration, Magica. Sådan der. Steg jeg lige 4 levels. Det skal være den der. Grunden til at jeg tager den her, fordi det er jo lidt lige meget, når det er one-handed, men det er for at komme op til deadlaying. Jeg er one-handed lige nu, for jeg fandt i bogen op bedre med two-handed. Wow. Lol. Hvor er den der bog med Red? Ja. Så får du et quest, når man læser den der bog. Find Red Eagle Sword. Ancient North Battle Axe, den skader 50. Ah. Giv mig. What? Okay, den skader 50, ja, det var da meget interessant. Fint lige turen med våben, der skader 50. Wow, det var fandme hurtigt. Nu one-shot er jeg stort set. Jeg ved det, fandme stille. Ja, det er jo det. Fuck det, jeg Jeg skal synes, starte min bue. Fuck alting. Det er lige så godt. Så kan folk snakke det, imens jeg ikke. Min bue, den skal 11. Altså, come on. Nå ja, når jeg får Dawnbreaker, så ved du mig, jeg elsker det våben. Ja, det er OP. Hvad? Det er også OP, for det tager så lang tid, før den er brugt op. Ja. Det der med gemme der.
hvis du har den, og så Azula Star, og den skal være black, så altså, så er det noget af det mest OP, du kan få i hele spillet, undtagen lige Spellbreaker. Hvor kan man i helvede finde det våben her? I wardrobes, hvorfor har de penge i det? Kan jeg lige hurtigt åbne den her, for at stige endnu et level i lockpicking? Jeg kan lige found nogle våben. Det har jeg ikke gjort nu, han har stadig bare det normale. Okay, han har noget, der er bedre end mit. Nej, jeg tager din bue. Har du ikke engang en bue? Hvad for en bue bruger han Jo, ikke? jeg har. Jeg giver ham bare en bue. Nej, okay, han så bedre. Honningbog, den har jeg selv. Så. Står jeg skader 21, men min bue... Nå, jeg er plus. Ja, okay. Kom så, snak. What? Nå, nu fandt jeg ud, hvorfor. Martin, det var det for den episode. Vi ses. Vi ses.